Hej, jeg hedder Michael Rask. Vil du bestå teoriprøve og køreprøve i første hug? Du kan selv booke dine køretider på vores hjemmeside, men du kan også lade os klare det hele. Vi har kun nye biler i mange størrelser med det nyeste udstyr. Teoriundervisning er kedelig. Vi har kun top engagerede lærere. Det bliver en god oplevelse. Mange af vores teorihold er flexhold. Det vil sige, så kan du for eksempel tage den samme teori mandag eller onsdag. Og vores kunder elsker det. Efter hver teori og køretime skal man jo skrive under. Som den første køreskole i Danmark tilbyder vi elektroniske lektionsplaner. Det vil sige, alle underskrifter ligger på din mobiltelefon. Vi gør det nemt for dig at tage kørekort.